navn er Jakob Lorentzen. Jeg er organist i København, og torsdag den 25. juli kommer jeg til Stockholm og spiller i Engelbrektskirken. Det glæder jeg mig meget til. Og jeg vil spille dansk og svensk romantisk musik og improvisere på orglet. Jeg håber at se dig i Stockholm. Hej då!